Velkommen i Bøgelunden. Kom med på en tur. Kvissel Borgerforening er i gang med et stort projekt i Bøgelunden, som giver tilgængelighed for alle uanset mobilitet. Projektet startede for cirka 2 år siden med udarbejdelse af luftfoto i Bøgelunden. På disse foto kunne man ved hjælp af højdeforskelle danne sig et billede af det gamle stiforløb. Under udarbejdelsen af projektet kom muligheden for at søge naturbasen hos Realdania, og vi øjnede muligheden for at indarbejde dette dejlige hus i Bøgelunden. Med naturbasen i vores bøgeskov er vi sikre på, at det bliver et attraktivt sted at mødes både for Kvissel og omegnens borgere og brugere af fritidsaktiviteterne omkring. Og blandt andet Ravnshøj Skole, som ligger næsten 3 km fra Bøgelunden, vil blive orienteret om muligheden for at bruge området naturbasen til undervisning. Området kommer til at henlægge som biodiversitetsområde, når projektet er færdigt. Det her kommer til at ske med hjælpet af Hedeskabel Dalgas. Og det er så her naturbasen, den skal være, når vi går den.